Jeg står midt i Ørestads Gymnasium, som er et spritnyt gymnasium i Københavns Kommune, som er lavet som en moderne vidensvirksomhed. Og i virkeligheden ville det jo være fantastisk, hvis alle vores unge mennesker havde en mulighed for at gå, hvor der er moderne undervisningsfaciliteter, hvor der er veluddannede lærere, hvor man tænker i, hvordan der både kan være computer, hvor man kan have klasselokaler, hvor man kan have nogle åbne miljøer, hvor man samarbejder. Det tror vi som socialdemokrater er utrolig vigtigt, hvis det er, at man skal lave nogle ungdomsuddannelser, hvor alle har lyst til at gennemføre uden det høje frafald, vi ser i dag. Det er faktisk sådan, at hver femte ung slet ikke får mere end folkeskolen, ikke får sin ungdomsuddannelse, og det er en af de helt store opgaver, hvordan vi kan få flere til at tage en ungdomsuddannelse. I de år, hvor regeringen har været der, er der faktisk faldet med antallet af unge, og en af grundene er det, at man ikke investerer i, hvordan alle får en mulighed for at få et godt undervisningsmiljø, for eksempel som man har her på Ørestads Gymnasium. Derfor ønsker vi også at hæve undervisningspligten fra 9 til 12 år, så vi ved, at alle gennemfører en ungdomsuddannelse med den højeste kvalitet, fordi det er adgangsbilletten til, at man får et arbejde, og man kan få de bedste muligheder for at få indflydelse på sit liv som borger ude i samfundet.